Hej og velkommen til første afsnit af min podcast, hvor vi i dag skal snakke om opholdssted, hvordan det er at være på opholdssted som 13-årig. Det er selvfølgelig lidt svært, at du kommer væk fra familien, kommer væk fra dine venner, kommer væk fra alt og alle, som du var tæt på. Det er hyggeligt nok at være på opholdssted, men det er ikke det samme som at være hjemme. Men det, der er godt, det er, at du får nye kendskaber, nye venner, starter på ny skole. Du får et forhold med de unge, som om, at det er dine søskende. Det er i hvert fald sådan, jeg føler det. Som eksempel, jeg har jo mødt nogen her, som jeg holder virkelig meget af, og nogen, som jeg holder knap så meget af. Når vi så snakker omkring, hvordan de er imod os, de er søde, men nogle gange kan jeg også være lidt strenge imod os, og det kan jeg så ikke særlig meget lide. Jeg synes, at det er sjovt og hyggeligt nogle gange, men nogle gange vil man også bare gerne hjem. Men der er noget, jeg gerne vil sige. Fordi at der er selvfølgelig personale her, men der er 3 af de faste pædagoger, der skiller sig meget ud for de andre. Den første, det er der har min beep. Fucking så. Super sød. Og så er der en, der har beep. Hun er også virkelig sød. Og så er der en, der hedder beep. Nye, men jeg er virkelig begyndt at holde af ham, fordi at han er virkelig faktisk en af de søde voksne. Hvis man så skal tage vikarerne, så er der også 3, der skiller sig ud for de andre vikarer. På førstepladsen, det er en vikar, der hedder beep. Hun er super sød. Jeg ser hende som min storesøster, og jeg har et specielt bånd med hende. Den anden, det er der hedder beep. Og super sød fyr. Fucking sjov. Elsker at joke. Og på 3. pladsen, der kommer beep. Han kan godt være den hårde type nogle gange. Hurtigt komme op og hæve stemmen, hvis du gør det dumt. Men ellers, så er han faktisk en af de bedste voksne, jeg synes, vi har. Der er også 2 af de unge her, jeg har et specielt bånd med. Men nogle gange kan jeg godt komme op og skændes med den ene. Og når du ser den her, så ved du godt selv, hvem du er. Jeg kommer til at læse noget højt lige om lidt, fordi at jeg har fået nogle beskeder fra folk, der også selv bor på opholdssted, som har sendt ind, hvordan de synes, det er det. Hvordan de synes, det er at være på opholdssted. Og det kan I også gøre, hvis I kontakter mig på min Instagram, eller TikTok, eller på min privatsnap, som jeg kommer til at skrive ud i bio. Så kan I altid skrive til mig, hvis I har nogle tips, eller et eller andet, I gerne vil have, et podcast skal handle om. Så ja, jeg tænker, at vi straks kan gå i gang med den første af dem, der har skrevet til mig. Før vi begynder med at læse noget højt, så er der faktisk endnu en ting, jeg kommer i tanke om, noget dårligt på opholdssted. Det er meget nemt og hurtigt at starte på misbrug. Hash, smøger, alkohol, snus, THC. Alt det, der er dårligt for din krop, det er meget svært at komme ud af igen. Jeg var selv ved at falde i, som jeg heldigvis er stået med. Men ikke smøger, det rører jeg stadig nogle gange. Men alt det andet, det er jeg begyndt at stoppe med. Fordi at det er ikke dårligt. Det er dårligt, det er ikke godt for dit helbred. Og det er der ikke så mange ting af de ting, der er. Der er ikke noget, der er godt for dit helbred. Det eneste, der er godt for dit helbred, det er vand. Husk at drikke masser af vand. For det er også en vigtig ting på et opholdssted. Du skal holde dig rask og sund og være altid motiveret til at lave ting. Men nu går vi videre til at læse for de andre. Okay, jeg skrev så til den her ene person omkring, hvad han synes, der er godt på et opholdssted. Eller hvad han synes om opholdsstedet. Det er fra anonym dreng på 16. Det er jo ikke fedt at bo på opholdssted. Men det er lidt, hvad man gør det til. Og hvem man render rundt med. Og der er jo også meget forskel på, om det er et normalt opholdssted eller sikret. Så skrev jeg til ham, var der noget godt på opholdsstedet? Ja, men der var jo også meget misbrug indover, så jeg føler bare, at det har været en lang pause i mit liv. Men man har også nogle hyggelige tider, og det er dem, man skal huske på. Så skrev jeg til ham, hvad fik du ud af at være på opholdsstedet?
Han skrev, jeg har lært at klare mig selv. Jeg skrev til ham, er der noget, du har fortrudt efter, du flyttede på opholdssted? Så skrev han, jeg har for eksempel fortrudt, at jeg fik en voldsdom på sikkerhed. Det var så den dreng. Det næste, det er fra anonym bror på 14. Jeg skrev til ham, hvad synes du om at bo på opholdssted? Så skrev han, synes sgu det er meget godt at bo på opholdssted. Men har kun boet her i en uge, men selvom det virker de voksne meget flinke. Føler mig meget velkommen. Så skrev jeg til ham, er der noget godt på opholdsstedet? Man får meget hurtigt venner og god mad, og personalet er topgodt. Så skrev jeg, hvad får du ud af at bo på opholdsstedet? Ikke rigtig noget endnu, men har også kun boet her i en uge. Er der noget, du har fortrudt, efter du kom på opholdsstedet? Ja, mange ting, hvor jeg så skriver, vil du fordybe det, hvor han så skriver, helst ikke. Så det holder vi privat for ham. Og så, det er sådan, det kommer til at kunne være. I kunne skrive til mig, eksempel hvis jeg laver et emne måske om misbrug, så kan I komme med jeres forslag til jer, der har haft misbrug. Hvis jeg kommer med emnet, eksempel dårlige og gode ting, du synes, der er i livet, så kan du altid skrive det til mig. Fordi at jeg kan nemt tage dig med ind i podcasten. Og nu skal vi til at læse en af de sidste, eller ikke sidste, men en af de næste, hvad folk synes om opholdssted. Så dem læser jeg nu. Og det er fra anonym dreng på 14. Jeg skriver til ham, hvad synes du om at bo på opholdssted? Så skriver han, det er mærkeligt at bo her, når man er vant til at bo derhjemme, og så man kommer herhen med mange regler og sådan. Så skriver jeg til ham, er der noget godt ved at bo på opholdssted? Så skriver han, ja, det er meget godt, men det er meget mærkeligt. Så skriver jeg til ham, hvad får du ud af at bo på opholdssted? Så skriver han, ikke så meget, gadekriminalitet og sådan. Så skriver jeg til ham, er der noget, du har fortrudt, efter du kom på opholdssted? Hvor så han skriver, at jeg ikke hørte efter, hvad politiet sagde, og hvad min mamma sagde. Det var så fra anonym dreng på 14. Det næste, det er fra en pige, der hedder Selina, som er 17, som har valgt at skrive ind til mig. Jeg skrev til hende, hvad synes du om at bo på opholdssted? Så skrev hun til mig, det er sgu okay til tider, men der er sgu rigtig mange gange, hvor pædagogerne laver omsorgsvægt, og ikke er der for de unge, eller prioriterer andre unge. På det opholdssted, jeg er på, der er rigtig mange gange, hvor jeg skulle have en voksen, men så var der lige en anden der, men mere vigtigt. Eller mange gange, hvor jeg har haft brug for at snakke på grund af stadigvæk har været godt. Så har de aldrig lyttet. Vi har tidligere haft en pædofil pædagog. Han er så heldigvis ikke her mere. Men så er der blevet fyret 2 inden for 14 dage, og nu er der mangel på personale. Det her sted er ikke godt mere. Så skriver jeg til hende, er der noget godt på dit opholdssted? Så skriver hun, ja, de fællesskaber, du får med de andre unge, der er, og bliver rigtig tæt med næsten alle unge, og rigtig mange situationer ender i fars ud med at se hinanden, som så skulle folk tro, det er forfærdeligt at bo på opholdssted. Men det er det faktisk ikke. Altid. Ja, for nogen er det ikke godt til sidst, fordi der er sket rigtig mange ting på opholdssted. Men jeg kan se på det her opholdssted, der har alle en god relation til hinanden. Så skriver jeg til hende, hvad får du ud af at bo på opholdssted? Jeg er faktisk stadigvæk på opholdssted, og jeg har fået hjælp til de ting, der var svært, og ting, jeg aldrig har kunnet. Og jeg er sgu glad for, at de har hjulpet på de ting, og står til at skulle flytte i egen lejlighed. Og jeg så skriver til hende, er der noget, du har fortrudt, efter du kom på opholdssted?
Jeg fortryder rigtig meget i lyttet til alle de andre unge, dengang jeg flyttede op, for det gjorde, at jeg endte ud i et fucked up miljø med politi og misbrug. En anden befaling, jeg kan give, det er lige meget, hvor en situation er, så skal du fandme nok klare dig, hvis du vil. Og husk, du skal aldrig lytte til, hvad andre siger. Du skal lytte til dig selv, og hvis din mavefornemmelse siger, at det er dårligt, det du har gang i, så lyt, mens du kan. Og det var så det, Selina skrev. Og nu er det videre til en pige på 13 år, der hedder Cecilia. Og det bliver så fysisk. Hej Cecilia. Hej. Jeg har et par spørgsmål til dig. Er du klar til at svare på dem? Ja. Okay. Så skal jeg lige vide, og er det okay med dig, at man godt kan høre dig, og at det er dit navn, der er op? Ja. Okay. Hvad synes du om at bo på opholdssted? Sådan. Så skal du bare sige det ind i mikrofonen. Jeg synes sgu, det er fint nok at bo på opholdssted. Jeg har ikke nogen problemer med det. Det kan godt være, at der nogle gange er sådan nogle irriterende mennesker, som hedder Ibo og sådan noget. Men ja, det er ellers ikke. Er der noget godt ved at bo på opholdssted? Som hvad? Jeg får lommepenge. Er der noget mere fællesskab? Hvad synes du om det? Er det godt? Nej. Turene? Nej. Okay. Hvad får du ud af at bo på opholdssted? Det ved jeg ikke, men jeg laver ikke så meget kriminalitet mere. Okay. Er der noget, du har fortrudt, efter du flyttede på opholdssted? Ja, Jack bare tog mig sammen og lod være med at lave kriminalitet. Det er også fair nok. Vil du gerne hjem igen? Ja, god fanden hvad er det? Jeg skal hjem til pappa her. Ja. Og det var så det, jeg spurgte den unge dame om. Og det er så i dag. Den kommer ud 1. januar. Så godt nytår til alle jer, der ser den i dag. Næste afsnit kommer op 1. februar 2025. Så glæder jeg. Og så ses vi. Hej hej!